Velkommen til Byens Naturskole. I dag skal det handle om forfatterskab og hvordan man bliver forfatter. Og den nye bog her, den handler så om eksperimentel arkeologi, og den ser sådan her ud. Og den handler om, at man som familiegruppe kan lege lidt med det her arkeologi, hvor man selv kan lave nogle ting. Og derfor har jeg så taget en masse ting med i dag. Ikke fordi jeg har taget dem med, fordi dem har jeg meget liggende. Det handler om, udgangspunktet er for det første rådyrets mellemfodsknogle, og det er bagbenet. Den kan man lave mange sjove ting af, og det viser jeg også i bogen her, hvor I kan se, at den drejer sig lidt om, at hvordan man ordner sådan en mellemfodsknogle og laver nogle produkter ud af det. Og så har jeg taget min lille bog med her. Her viser jeg, hvordan man skærer knoglen op med flint, og hvordan man arbejder med mellemfodsknoglen. Jeg er meget glad for den her bog. Jeg synes, den illustrerer meget godt, hvordan man kan lave ting næsten gratis. Det handler om, det er som sagt, udgangspunktet er rådyrets fodknogler her, mellemfod eller mellemhånd. Forbenene er jo mellemhånd, og bagbenene er mellemfod. Så smider vi der. Sådan en her er jo lidt bøvlet. Det kræver, at man har både skinsnor og flint og alt muligt andet. Det skal man nok ikke beskæftige sig så meget med. Det kan man godt, hvis man har lyst. Men det er nok ikke anbefalt, man gør. Så er der fodrodsknoglen her. Jeg har brugt en mellemfod til at sætte ting og sager op her. Det er synåle, der er lavet med flint. Her kan vi se hele foden. Og den synes jeg er meget charmerende. Jeg er meget glad for den her. Og så prænen, som den hedder, som man bruger til at bruge hul i skind. Og det kan man godt få en oplevelse af, fordi man kan ikke sy med sådan en nål der. Det er, skind er meget, meget hårdt, faktisk. Så der skal man altså bruge en præn til at gøre det med. Og så har jeg en flinteflække her, med som dolk. Og den er også interessant. Jo, så har jeg den store. Den er også med i bogen. Det er den her. Det er sådan en, jeg bruger til at flække træ med, når jeg laver flinte ting. Og ting i træ. Den er også god. Men prænen, den ligger her. Og den er vigtig. Meget vigtig. Skin er jo så hårdt. Så sådan er det. Det ligger vi tilbage. Og så kan jeg godt lide min kurv her, der er lavet af birkebark og pil. Og vi har jo tidligere beskæftiget os med pilefletning. Og det er altså et fint produkt at arbejde med. Jeg kan elske, og altså hele mit hjem står jo faktisk af pilefletteri og træ. Og det kan jeg godt lide. Sådan er det. Nu skal vi prøve at fremstille et flintebord, som jeg tænker, rigtig mange godt kunne lave. Og jeg har lagt nogle. Mit hjem består jo af træ og flint og skægge ting. Jeg tager den nemmeste, det er den her. Altså problemet med at lave sådan et bord er jo sådan set, at det kan gå galt. Det er egentlig bare at holde fingrene under her. Så hugger vi lidt. Og det er jo kunsten. Sker der noget her? Jeg kan risikere, at den knækker. Men jeg er ikke sikker på, det gør jeg. Man kan se på antallet af slag, at
der er ment, altså der er et menneske, der har lavet det. Det er det. Man kan ikke få så mange slag på den ene side. På den nationale side kan man se, at hvad der er gjort af mennesker. Der er ikke så mange. Jeg prøver lige at hugge lidt mere her. Jeg prøver lige at lægge på bukserne her. Så det er sådan set bare flintebord, det her. Det er sådan et, man kan bruge til at lave huller med. Og det, man kan bruge det til, det er, at man kan øve sig på stranden som familiegruppe. Bogen er også lagt op til, at den handler jo om, at man for børn og voksne kan hygge sig med at gå på stranden og hugge noget flint. Og så prøve at øve sig med at finde noget, der egner sig. Men også det her med at få folk lidt i gang med at komme i gang med nye hobbyer. I mine yngre dage, inden jeg læste til arkeolog, så brugte jeg meget tid på at sidde og lave nogle ting. Jeg var meget optaget af det. Men i dag, så vil jeg sige, ja, jeg synes, det er sjovt at undervise med det, og det er ikke så svært at gøre ting og sager mere. Jeg har undervist rigtig meget på Nationalmuseet, og jeg kan huske, der var en gruppe kinesere, der kom og kiggede, og de er meget optaget af knive. Så lavede jeg en flikke, som svarer til den her, som er sådan en... Den kan man ikke bare lige lave. Men de kiggede meget på den, og så gik de over og diskuterede meget det, jeg havde lavet. Og så gav jeg den ene, som åbenbart var en form for leder af den her kinesergruppe, og så gav jeg ham en flække kniv. Og så kom han tilbage og sagde, hej! Og det var betydet hej. Så det var rigtig hyggeligt. Ja, jeg håber, I har fået noget ud af at kigge på den nye bog her. Jeg synes, det er sådan en lille kort historisk bog, og jeg tegner selv jo. Og det er altså en fordel, hvis man skal være forfatter. Hvis man skal have fandme illustrator, så er vi pludselig blevet to mennesker, der skal blive enige om, hvordan man gør det. Og der er det altså en fordel som forfatter, at man selv kan lave tingene. Og jeg overvejer at lave forfatterkursus, og det gør jeg, fordi der er rigtig mange, der gerne vil være forfatter. Og så vil jeg jo præsentere nogle muligheder for, hvordan man bliver forfatter. Og det bliver sådan noget, hvis ikke folk har fantasi, så kan de ikke blive forfatter. Men primært er det noget med, som sagt, mellemfodsknoglen og skinsnore og ting og sager. Og nu har jeg set, hvordan man lavede et bord. Og det, jeg vil tro, at de fleste børn vil synes, det er sjovt at prøve at hugge flint. Og man skal huske sikkerhedsbriller. Men det er en opfordring til at gå på stranden. Ikke bare gå på stranden, men man pludselig får en opgave. Det kunne være spændende at hugle flint, eller finde nogle søbindsvin, eller... Køb bogen! Jeg synes, den er god, og den giver noget inspiration. Så tak for i dag. Hej.